Hej og rigtig, rigtig godt nytår. Den her video her, den er filmet nytårsaften, mens Michael han putter Leia. Og ja, jeg skulle filme den her intro her tidligere i dag. Men fyrværkeri og alt muligt, det har været hektisk. Så ja, så nu blev det nu, og så tænker jeg, nu gør jeg det bare sådan her. Jeg havde ellers et lille setup. Jeg har ellers sådan relativt pænt nytårstøj på, men jeg fryser, så jeg har taget tørklæde på. Nå, det er slet ikke det, det skal handle om. Det her, det er den sidste video, som jeg filmer i år. Men det er den første video, som der går ud i 2020. Og ja, du kan i 2020, som i 2019, forvente, at der kommer minimum én video hver uge. Og ja, der er tunet fuldstændig skarp på teknik. 2020 står i teknikkens tegn, og jeg glæder mig til at kunne fortælle dig rigtig meget mere om det. Det kan jeg ikke lige nu. Men jeg kan bare sige, at jeg nørder igennem. Altså virkelig for alvor. Og jeg glæder mig til at præsentere for dig, hvad det er, der kommer ud af det. Lige nu, der er det lidt en hemmelighed. Men det bliver det ikke ved med at være. Tusind tak, fordi du ser med. Og så glem ikke at fortælle mig hernede under, at de 5 videoer, som jeg deler nu her, hvilken en af dem er din favorit? Og hvis du tænker, jeg vil gerne se dem alle sammen sådan hele vejen igennem, så går du bare ind under video på min side og trykker på fanen, der hedder mest populær. Så er det nemlig de her 5 videoer her, der popper op. Rigtig, rigtig godt nytår. Og tusind tak, fordi du ser med. Patentbasis i ret strik. Jeg har slået 15 masker op, og så har jeg bare lige strikket et par ret riller frem og tilbage, for ligesom at være i gang med mit strik. Det er en god ting at gøre, når du skal strikke patent for første gang. Så på retsiden så siger man, en ret, det herude det er din kantmaske. På næste maske, så siger du, slå om pinden, løft næste maske, løs af en ret, slå om, løs af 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 ret, slå om, løs af, ret. Det var retsiden. Det var jo ret nemt. Nu er der sat op til patent. På den næste pind, så begynder vi på den ægte patent. Første maske er en kantmaske, og jeg løfter den løs af. Sådan der. Så siger jeg, patent ret, slå om, løs af. Patentret, slå om, løs af. Og patentret, det er jo bare at strikke omslaget og masken sammen. Det gode ved helt almindelig patentbasisret, det er, at der strikkes ret på begge sider af arbejdet. Sådan der. Sidste maske her. Der tager jeg bare garnet om på vrangsiden og løfter masken løs af. Og så er jeg klar til at strikke på retsiden. Og der hedder det altså ret på kantmasken her. Slå om, løs af, patent ret. Slå om, løs af, patent ret. Slå om, løs af, patent ret. Kan du se, det her det er nok noget nær det den letteste form for mønsterstrik ud over hele almindelig ret og rang, som du kan strikke. Det her det kan næsten ikke gå galt. Rigtig mange, der har været på kursus hos mig, lærer at splice garnet sammen. Det kan man, når det er et uldgarn. I dag der arbejder jeg i et garn, der indeholder noget viskose,
faktisk ret meget viskose, og kun 50% uld og 25% alpaka. Det betyder, at hvis jeg splicer det, så kan jeg ikke være 100% sikker på, at det holder. Så vil jeg vise en anden teknik, der er lige så god i forhold til, hvis du nu skulle være en af dem, der hader at hæfte ender. Du skal tråde garnet på en nål, og så skal du simpelthen sy ned igennem garnet. Så jeg syr ind i garnet her. Bare se, det er jo ikke... Det er ikke raketvidenskab det her, men det er et lækkert lille trick. Sådan der. Jeg syr lige et godt stykke ned, for jeg vil gerne være sikker på, at det holder. Sådan. Og så trækker jeg nålen igennem. Jeg skal være sikker på, at det her, den her lykke den ikke forsvinder. Derfor så sætter jeg den altid ned over min strikkepind, når jeg trækker igennem. Sådan der. Så har jeg den og kan lægge min nål væk. Og så kan jeg tage den anden ende og syr jeg lige igennem øjet her. Trækker garnet ud, så der ikke er en frygtelig lang ende her. Det gjorde jeg også i den anden side. Og så er det ellers bare med at sy ind i garnet igen. Så jeg syr ligesom bare ind og ud gennem garnet. Det er ikke sådan, at jeg forsøger at køre nålen ned igennem hele garnets midte. Det kan man ikke på det her garn, der det er et firetrådet spundet garn. Men man kan godt sådan sy ind i det. Sådan der. Nu har jeg gjort det. Og så den her nål er lidt mindre end den anden. Det betyder, at det er lidt sværere at trække garnet hen over øjet, men det kan godt lade sig gøre. Den her gang, der bruger jeg ikke min strikkepind, for nu vil jeg gerne have, at de to ender her, de bliver strammet helt til. Sådan der. Hiver i de korte ender. Så er det strammet fuldstændig til. Nu ligner det sådan en lille kålorm ude i haven, men jeg hiver i de lange ender, og jeg hiver bare, og hiver, og hiver, og hiver, og hiver. Og så giver den faktisk sådan et godt stræk. Og ligegyldigt hvor hårdt jeg hiver nu, så sker der ingenting. Herover der forsvandt enden pænt ind. Herover der hænger den og stritter lidt ud. Der stusser jeg den altså. Det er ikke til alt det her, det dur. Du kan se, at garnet bliver lidt tykkere der, hvor du strikker hen over det. Det kan for eksempel være her, hvor jeg har lavet en lille strikkeprøve, der er et imiteret ærme. Jeg har altså strikket, som om jeg ville strikke oppefra og ned og sat masker i hvil til et ærme. Og så skal jeg jo så slå nye masker op. Og garnet det kommer her. Jeg har sat mine masker i hvil på en tråd, og jeg har jo bare strikket hen til, hvor jeg skulle slå nye masker op. Så fører jeg garnet om min tommeltot. Jeg lægger altså tommeltotten ind under her og sætter på. 1, 2, 3. Så det her det er et godt sted at dele. Sådan der. Og så hiver jeg lige ud i min wire her. Og jeg skal jo have den her side, hvor garnet ikke er, skal have op på pinden. Og den side, hvor garnet er, skal blive nede på wiren. Og det, der er vigtigt, det er, at det ikke bliver snoet. Og en af indikationerne, det er, at du kan se, at den her side her med vrangboblerne, den peger ind imod dig selv. Og den glatte side her, den peger væk fra dig selv. På den forreste pind, der peger den glatte side ind imod dig, og siden med vrangboblerne, den peger ind mod den anden side, så den hedder vrang mod vrang, og der ikke er noget, der ligger og drejer herover. Så skubber jeg lige maskerne op på pinden. Og inden jeg overhovedet gør noget her, så finder jeg lige ud af, hvorfor en af de to her er mit strikkegarn, for jeg gider ikke at strikke med den korte ende. Det her, det var den korte ende, jeg havde fat i. Sådan der. Så tager jeg mit strikkegarn, og det tager jeg altså nedenom, og
og så er jeg klar til at strikke med det. Sådan der. Så tager jeg det i hånden. Så trækker jeg her ud på wiren. Sådan her. Og nu er det, hvorfor det hedder Magic Loop. Man har simpelthen en lykke her, og man har en lykke her. Og jeg har måske glemt at sige, at det her det er en 80 cm wire. Det kunne også sagtens have været en 60 cm. Sådan der, ud på spidsen. Og så er jeg klar til at strikke. Ud på tippen. Nu strikker jeg med den venstre pind, og jeg strikker fra venstre mod højre, og jeg stikker pinden ind i masken, holder med peger og tommelfinger på begge pinde, slår garnet ovenover og rundt om pinden, trækker over og smider fra højre pind. Ind i, rundt om, træk over og lad glide af. Ind i, ovenover og rundt, træk over og smid, og du får den lige i slow motion.